Hvordan er det gået til, at julen er blevet nostalgisk? For nogle uger siden blev jeg i gården, hvor vi bor, standset af en tyrkisk kvinde, som spurgte mig, om vi ikke skulle lave en fælles ramadan middag. Hun ved udmærket, at jeg er kristen og præst, og jeg tror ikke, hun var ude i noget missionerende anliggende. Det handlede simpelthen om, at hun ville brede fejringen ud, så den blev til glæde for alle os, der bor sammen i gården. Den lille ordveksling fik mig til at overveje, hvad det er, der har gjort, at julefejringen herhjemme er blevet sådan en indelukket ting. Ganske vist har vi juleaftensgudstjenesten i kirken, som er meget velbesøgt. Men der er en fornemmelse, at den egentlige julefejring, det er den, der finder sted derhjemme, bag de fire mure, og ikke nogen som helst andre steder. Der er noget i luften. Vi ved ikke helt, hvad det er, men det har noget at gøre med julen derhjemme hos moder engang. Hvis vi skal finde et ord, som udtrykker, hvad der ligger i denne særlige juleatmosfære, så er det vel ordet nostalgisk. Det er et konstrueret ord, som kom til Tyskland i slutningen af 1700-tallet, på forkanten af hele den store romantiske bølge. Det er sammensat af to græske ord, nostos, som betyder hjemrejse, og algos, smerte. Og vi skriver altså en smertefuld hjemrejse, eller hjemvej. Det hjem, som julen vækker længsels efter, er barndomshjemmet. Vi bliver mindet om barndommens stemninger, forventningen, glæden. Sat på spidsen minder en voksens juleaftensfejring om pigen med svovlstikkerne, der i skæret af det udgående lys ser ind i en varm stue, hvor der er lys i træet og hygge i familien, og er så smerteligt bevidst at være sat udenfor. Sådan oplever mange af os voksne julen igennem et barn, men netop i bevidstheden om at være udenfor den egentlige fejring. Og sådan bliver vi nostalgiske. Hvordan julen er blevet nostalgisk, ved jeg ikke. For evangeliernes beretning om Jesu fødsel er jo netop præcis det modsatte. De handler om en fødsel, som finder sted i en stald, fordi der ikke var plads i herberget. Om fremmede, der dukker op, hyrderne og de vise mænd langvejs fra. Og det Nye Testamente sætter jo disse beretninger ind i en tolkningssammenhæng, som netop peger i den stik modsatte retning. Det handler ikke om at vende hjem, men det handler tværtimod om Gud, der forlader sit hjem og begiver sig ud på en rejse for at blive forenet med sit bortkomne menneske. Jesu fødsel er en sten, der falder i vandet, og hvor årlige fejring op mod jul er ligesom de ringe, der spreder sig i vandet længere og længere ud efterhånden, som årene går. Bevægelsen går ud af. Hvordan kommer vores julefejring til at reflektere julens bevægelse? Ja, det kan jo ske ved, at vi bevæger os uden for vores hjem, ud i samfundet og fejrer alternativ jul. Sådan som det sker mange steder i kirker, på herberge, væresteder, diakonale institutioner. Og det er mit indtryk, at der i hvert fald i København er stor frivillig opbakning til den slags arrangementer. Men det kan også ske ved, at hjemmet selv åbner sig. At vi viser gæstfrihed. Gæstfrihed, philoxenia, som det hedder på græsk, er i den oprindelige form sammensat af de to ord, en fremmed kærlighed, altså venskab med en fremmed, eller kærlighed til en, man endnu ikke kender, og rummer derved en modsigelse, en spænding. Og det er netop den spænding, som er julens kerne. For julen handler om, hvordan Gud inviterer det fremmedgjorte menneske indenfor i sit rige.
Men måske den fremmede allerede er i hjemmet. Måske et af de mennesker, vi skal sidde om bordet med juleaften, og som vi måske har en lang fælles historie om, længe indøvede samspilsmønstre. Måske det menneske i virkeligheden skal genopdages. Et hvert menneske har sin skjulte historie, sine hemmeligheder, som vi andre ikke har adgang til, hvor tæt vi end står hinanden. Men hvis fejringen af Jesu Kristi fødselsdag kan føre til, at vi overskrider nogle af de nære grænser, hvis den kan føre til en ny besindelse på nogle af de gammelkendte venners og familiemedlemmers unikke menneskelighed, ja, der er vores julefejring i pagt med den store bevægelse, der begyndte i Betlehem for 2000 år siden. Altså nostalgia over fra Filosenia, hjemve over for gæstfrihed. Det var det, den tyrkiske kvinde i gården mindede mig om. Julen udfordrer os til at dele glæden, til at lukke den fremmede ind, til at se det fremmede i det velkendte.